Det er forbundet med en masse utryghed. Det er forbundet med kedsomhed. Det er noget, som man i øjeblikket bare skal passere for at komme et andet sted hen. Vi skal have lavet en åbning herovre, hvor der kun er den her lille åbning nu. En åbning, som giver mulighed for at sætte sig ned og drikke en kop kaffe. Sætte sig ned og vente på nogen, som man skal møde. Og det bliver sådan en plads med bænke og med skiftende belysning efter årstiden. Bispebjerg Kirkegård er enormt vigtigt for området, fordi det er det største rekreative område, som ligger inden for gåafstand. Den er 52 hektar stor, så derfor så er det et kæmpestort område, som man ret hurtigt kan komme til. Vi ønsker, at det her projekt åbner kvarteret op, så vi får nogle nye veje at gå i kvarteret. Nogle nye forbindelseslinjer, som går på tværs af noget, som før var lukket.